Her ser vi Thomas Bullinger på Vingårds Officin. Han er i færd med at trykke fra Palle Nielsens originale linoleumsnit. En stor, stor, meget spændende opgave. Og vi er i det herrens år 2017. Og vi er i sidste halvdel af august måned. Ser vi det færdige tryk. Her ser vi forbilledet. Bogen, som er lavet på Spiancolono i midten af 1960. En opgave, Thomas arbejder på de næste par uger her på Onkelsvinet. Pressen er en schweizisk FAG-presse. Og det er fantastisk, at vi har en sådan presse, og vi kan se, hvordan at fundamentet kan indstilles. Vi har en nulstilling, og vi har en plus- eller minus-højdeindstilling, som vi har meget glæde af på denne FAG-presse. Vi slutter her. Tak fordi I var med os.